Velkommen til en ny video her på David Jæger kanal. Den her gang har vi Emil med igen. Hej Emil. Hej David. Det er så længe siden, Emil. Det er mega længe siden. Hvor er tyk? Hvad? Hvorfor giver du mig den? Vi skal spise. Jamen, du skal ikke give mig det tykker, men det har du tykket på. Emil, hvad er det, vi har med i dag her? Ja, det er din idé. Ja, det er min idé. Velkommen til videoen. Velkommen tilbage på kanalen. Hvad er det stærkeste nudler? Det har jeg købt hjem. De skulle være rigtig stærke. Og du kan ikke bare gå. Jeg har købt to. Emil. Hallo. Jeg tror, at det her det bliver en video fyldt med pinsler og pensler. Eller ikke. Du sagde bare, at vi skulle spise nudler. David sagde, at jeg skulle komme og lave en taste-test på nudler. Jeg kan godt se en slags nudler her. Ja, altså de her nudler, de skulle efter siges få en til at få det rigtig dårligt. Altså, der er mange, der spiser dem her, og så sidder de på tynden i flere døgn efter. Tak, David. Så altså, det skulle være det værste nogensinde. Og jeg skal måske også lige sige, at jeg har glemt at købe mælk. Jamen, det bliver bare bedre og bedre. Hvis I er nye her på kanalen, så skal I ned og subscribe. Det kunne være sindssygt fedt. Vi lige rundet 90.000 subscribers. Hvis vi går rundt 100.000 subscribers, det kunne være sindssygt. Altså, det ville være vanvittigt jo. Skal I ned og subscribe i hvert fald, der er ikke andet for. Og Emil har også en kanal, men han har ikke uploadet i 3 måneder. Det er mig. Vi skal have lavet de her nudler, så skal vi bare vende tilbage, når de er blevet lavet? Jo. Lad os gøre det. Så en bil, så har vi simpelthen verdens stærkeste nudler. Ja, prøv at tage en sniffer. Altså, okay. Fej for helvede. Hvis jeg havde hår i næsen, så er det væk. Ja, altså det er virkelig, virkelig stærkt. Oh, no. Ej, det gjorde du ikke. Nej, det kommer vi ikke igennem det her. Nøj, vi har ikke noget at drikke, vi skal have noget at Vi har også valgt at straffe os selv lidt, fordi vi kunne have valgt at putte sovsen i vandet, men vi hældte vandet fra og tog sovsen i nudlerne. Ja, så det vil sige, at der er ikke noget vand i, det er ren nudler. Og det skal vi igennem, Emil, så vi må prøve at se, om vi kan det. Jeg synes, du smager først. Det er mig, der har betalt maden til dig. Du skal bare være glad for, at du får et gratis måltid her. Det koster 70 kroner. Nej, det var for begge to. Jeg sender det. Nu skal I også like videoen, ikke også? Fordi... Ja, like lige videoen, så gør Emil det simpelthen igen. Ej, det var meget, du tog der. Okay, jeg tager også. Jeg tager også. Er det slemt? Uh-oh. Du er død nu. Nej. Okay. Ej, det er virkelig, virkelig slemt. Ej, det brænder. Jeg har lavet sikkert videoer før, men... Jeg prøver også, at jeg har med den inden i mig. Okay. Men det kan man ikke. Det var én mundfuld. Det var én mundfuld. Der er i hvert fald 15 mere af de mundfulde der. Ja. Det kommer vi ikke igennem, Emil. Det går vi virkelig ikke igennem. Jeg snøfter, og dine øjne løber i vand. Du snøfter også. Jeg straffer toilettet, når jeg kommer hjem. Ej, nej, mine læber nu. Det stopper jo ikke. Altså, det stopper sådan helt seriøst ikke. Jeg har så meget sprit, jeg bare kunne spytte ud. Det her, det er ikke noget, man skal købe. Nej, det er det virkelig ikke. Ja, så skal man bare, jeg har svært ved at snakke lige nu. Ja. Så skal man bare tage det hele, og så... Så dø. Vi bliver nødt til at have et eller andet. Altså, jeg finder noget at drikke. Er I ved? David, vi har noget her. Nå! Er du klar igen? Jamen, jeg er klar ikke. Jeg bliver aldrig klar. Okay, det var en bid mere. Det var en bid mere. Nå, mand. Okay. Det er bare hurtigt igennem, Emil. Det er bare hurtigt. Kør det igennem. Det kan man ikke. Ej, det bliver værre, når du gør det rundt. Det bliver meget værre. Emil, det skal du ikke gøre. Ej, det har jeg ikke gjort. Er du okay? Føj. Oh. Nej. Ej, mine læber. Det er det værste, jeg har prøvet. Nej, var det sindssygt. Ej, hvor gør det ondt. Det gør sindssygt ondt. Nu gør det mere ondt, synes jeg. Ja, det synes jeg også. Ej, jeg er svimmel. Jeg kunne brække mig, jeg kunne besvime lige nu. Det snor rundt, og jeg var det sindssygt. Jeg kan ikke engang få mig selv til sådan at være op i gear lige nu. Det er bare sådan, jeg føler bare, at jeg er ved at dø. Nej. Er du okay? Du har ikke sagt noget i flere minutter. Det er fordi, når jeg snakker, så gør det ondt. Ej, din stemme. Jamen, det... Kan du huske, da vi gik lige ud en hel dag? Jeg skal lige kaste op, tror jeg. Der spiste vi nemlig chili. Kan man ikke? Ej, men er det ondt? Hvor er det sindssygt. Hvor er det her sindssygt. Bare den hele. Man vil ønske, man kunne, ikke? Man kan bare ikke få sig selv til det. Det skal jo ned. Jeg kan ikke få det der med. Held og lykke. Nej. Men! Du har også godt af det, for det er din video. Ved du, hvad det er, jeg laver det? Jeg kan ikke snakke lige nu. Hvad? Så kommer det op igen. Kan man dø af det her?
Ja, det håber jeg da ikke. Hvis du dør, må jeg så gerne få din YouTube-kanal. Ja. Tak. Ja, mand! Jeg kan ikke mærke min mund. Prikker din mund også? Nej, min øre prikker. Ja, mest min øre. Hvad? Jeg har holdt mund! Nå, jeg kan ikke komme igennem alt det her. Du glemte giveaway på det. Nej, vi skal spise det, men man kan ikke. Nu kan jeg mærke det. Fedt. Der går lige sådan 2 sekunder. Det er sjovt, vi tager det sådan i bølger. Sådan, så tager vi lige, hvor du bliver ramt, så tager vi... Okay, jeg er stadig ramt. 4 store bidder. Go. Skal du brække dig? Du er ikke engang halvvej, altså. Prøv at se, jeg er næsten færdig. Jeg er næsten færdig. Han mangler meget. Jeg kan ikke være i mig selv. Mener du det? Ja. Jeg har det faktisk okay. Det kan være, jeg er ved at blive sådan immun. Er du savler? Ja. Woo! Jeg tror aldrig, jeg har set dig have det så slemt der. Ja, jeg kan ikke mere. Mener du det? Ja. Du giver op? Ja. Har du bare sat dig ned, Emil? Jeg kommer med flyvemaskinen, Emil. Jeg skal ikke mere det der. Mener du det? Ja. Du er sikker på, at flyvemaskinen ikke lige skal komme? Ja. Okay. Kan du ikke fortælle lidt om, hvordan du har det lige nu? Dårligst. Kort og konkret. Du er bare æder det sidste, tror du? Du er sindssyg. Men så er det altså overstået. Okay, go. Ej, jeg kan ikke kigge på det. Altså, jeg knækker mig, hvis jeg skal have mere ned i maven af det der. Og jeg knækker mig der. Hvor flytter jeg mig lige? Nøj, mand. Ja, man kan godt lige klemme det sidste ned. Det smager jo godt. Og så bare lige det sidste. Done! Det var sygt, det der. Jeg har sidestik. Au! Jeg er ved at besvime. Altså, jeg har virkelig ikke lyst til at besvime lige nu, men jeg tror ikke, jeg har været til dig på et lang tid. Hvis jeg følger ned med hovedet ned i bordet lige nu, ja, så tror jeg alle, det er fake, og det magter jeg ikke. Altså, det er den eneste grund, altså, jeg er så tæt på. Det, der holder mig oppe lige nu, det er tanken om, at jeg ikke gider, at folk skal bare tro, at jeg faker et eller andet. Altså, hvis man ligger ned, så kommer der blod til hjernen, og så besvimer man ikke. David? Ja. Okay, jeg tror, jeg er okay igen. Vi ses i næste video, og kan I have det godt. Bedre end os. Hej hej.